Ja, ja, du er også med her. Godt, så bare lige stille jer lidt tæt sammen alle tre. Ja, ja. Nå, det er rigtig fint. Og hvilken gruppe repræsenterer I? Team Bramming. Team Bramming? Ja. Ja. Hvor mange er I med derfra? 32. 32? Ja, med børnene. Med børn? Ja, en ordentlig flok. Ja, vi er en ordentlig flok. Og det er sådan næsten familie, det meste af det. Ja. At det er familiehold med børn. Okay, altså en familie? Nej, ja, altså vi er familie sådan på kryds og på tværs, ikke også? Altså fedt og fra en side og fra den anden side, ikke også? Ja, okay. Ja, så okay. på den måde, ja. Fra 3 år til 65. Nej, så er 69. 69. Ja, jeg er jo gamle nogle af. Ja. Fra 3 til 69 år. Ja. Nemlig. Ja, tiden går jo. Ja, det er jo lige netop, ja. Jo, og vi var med første gang sidste år også. Og I var med første gang? Ja, og der var vi synes det var så god en oplevelse, var I lige så mange der? Ej, der var vi en 25 stykker. Ja, så vi kom lidt flere. Ja. Hvordan kan det være, at I har valgt at lave et hold til det her? Jamen, det er fordi, vi selv er ramt af kræfter, og vi er selv fighter, ikke også? Og vi har mistet min mand, ikke også? Og flere familiemedlemmer, der er døde af kræfter. Ja. Og det gjorde så, at vi følte, at det var virkelig en god grund til at gøre en god sag, ikke også? Ja. Og så fandt vi ud af, frem til sidste år, det er derfor, vi har motto det år, at, hvad hedder det? Sammenhold. Ja, hvad kalder vi det? Ja, sammenhold gør stærk, ikke også? Jo. Altså, vi følte virkelig sådan, vi fik sådan et sammenhold om det her. Ja. Støtte op om det, Ja, meget. så det gav noget sammen også. Ja, det synes vi i hvert fald, vi har gjort. Og vores børn også, de kender jo ikke sådan hinanden, men altså, de passer på hinanden og er med til at gå og med til at løbe, og vi andre løber også. Og lege rundt. Ja, det er bare sådan, ligesom rigtig sådan en familiedag, vil jeg sige, ikke? Ja. Hvad er I søstre eller? Nej, altså vi er så længere ude i familie med hinanden, kan vi sige. Min mand var... Jamen, vores svigerinde er gift med vores svigerinde. Ja, nemlig, så det er jo så okay, på den måde. Ja. Og det der, det er min søn. Og det, okay. Ja. Og du er så søn her? Han er søn her til mig, ikke også? Og vi har vidst, altså, jeg mistede hans far, ikke også? Altså, kræft for 7 år siden. Okay. Ja. Og 7 år, 5 år siden. 6 år. Ja, det her nu her så til efteråret. Ja, nu skal vi ikke overdrive. Nej, det er der heller ikke grund til. Nej. Så... Jamen, skal I løbe hele natten så? Ja, og vi har lavet en plan på, hvordan vi skal gå også hele natten. Ja. Og vi har telte og campingvogn, så vi skal overnatte også på skift, du ved nok, når man ikke skal gå. Ja, så alle bliver her. Vi har jo også nogle piger med der. Hallo, Annette! Det kan være, at vi fanger dem på det. Ja, det kunne være. Ja. Men, for at holde stafetten i gang hele natten. Ja, det er vores motto. Den skal holdes i gang, fordi det er det, der er sådan ligesom et symbol på, at det er kræft, det er 24 timer i døgnet. Ja, men det er også det, der er kamp. Ja, nemlig. Ja, det er en kamp, ikke også i 24 timer. Jamen, fortsat god kamp. Jo, tak for det. Tak for det. Det er godt. Ja, godt. Tak. Ja, hej.